Jeg hedder Frederik Våge, jeg er professor i forfatningsret ved Syddansk Universitet, og sammen med mig, Law Story, så øhm, har jeg øhm, lavet den her lille introduktion til institutionel forfatningsret og EU-forfatningsret. Og øh, det andet emne, vi skal se i episode 2, øh, det er emnet borgere, vælgere og folketinget. Og det helt centrale i den her forbindelse vil være at tage fat i, i, i de bestemmelser øh, i grundloven, som, som det her emne overordnet vedrører. Hvis vi starter i, i Grundlovens øh, kapitel 4, øh, der har vi reglerne omkring øh, valgret, valgbarhed og lignende. Og den første regel, Grundlovens paragraf 29, er helt central. Paragraf 29 den siger, at, at valgret til Folketinget det har en værd, som har dansk indfødsret, fast bogpæl i riget og har nået den i stykke 2 omhandlet valgretsalder, medmindre vedkommende er umyndiggjort. Så den her bestemmelse omkring øh, valgret er, er, er ganske central, øh, og den øh, er sådan set forholdsvis restriktiv. Fordi øh, man har altså en forpligtelse til, øh, eller man, man, er, man, man har fastlagt i bestemmelsen, at man skal være øh, bosiddende øh, i Danmark, have bopæl i riget, øh, og det er ikke særlig lang tid, man kan være øh, uden for Danmark, før man faktisk mister den. Det indebærer blandt andet, at medarbejdere, som arbejder ved internationale organisationer som EU, som er ude i længere tid, faktisk efter reglerne, mister deres, deres mulighed for at have valgret til folketinget. Noget andet er, at man også har mulighed for, øh, hvis man er umyndiggjort, øh, at få frataget øh, ens, øh, ens valgret. Øh, en bestemmelse, som har givet anledning til øh, også et, et søgsmål i, i, i retspraksis, øh, og som øh, fastslår, at der altså er øh, mulighed for, hvis man er erklæret umyndiggjort, så man siger, at man ikke råder over øh, sine, øh, sine egne aktiver, øh, eksempel, jamen så, øh, så har det også indflydelse på, på borgerens øh, valgret. Valgret er en ting, altså retten til at stemme til, til Folketinget, det er en ting. Noget andet det er, øhm, om man kan stille op til Folketinget. Og de regler for det, øh, vi følger af, er Grundlovens øh, paragraf 29 omkring øh, valgbarhed. Grundlovens paragraf 29 den siger, at valgbart til Folketinget det er øh, en vær, som har valgret til dette, med mindre vedkommende er straffet for en handling, der i almindelig omdømme gør ham uværdig til at være medlem af Folketinget. Den her bestemmelse den får øh, under, tiden, under tiden betydning, og det, der for det første er, er rigtig vigtigt at være opmærksom på omkring det her med begrænsningerne i forhold til at være valgbar til, til, til Folketinget, det er selvfølgelig, at man skal se på valgretsreglerne. Har man valgret til Folketinget først, så vil man som udgangspunkt være berettiget til at stille op. Men dernæst så har vi så det her spørgsmål omkring, om man er straffet for en handling i almindelig omdømme. Og øhm, der er, en, der er en, en, en praksis på det område for, øh, hvor alvorligt øh, en forbrydelse man kan have begået. Den forbindelse er det, vigtige at, og, og understrege, at, øh, det er vigtigt at understrege, at man øh, skal være dømt i en endelig øh, instans, før at øh, man bliver øh, erklæret øh, øh, uværdig øh, til at være medlem af Folketinget, almindelig øh, omdømme. Og hvor grænsen lige præcis går med, hvornår man, man er uværdig, øh, det kan være vanskeligt at sige. Vi så det i forbindelse med øh, øh, sagen mod Inger Støjbær, rigsretssag mod Inger Støjbær. Da hun blev øh, idømt en øh, ganske kort øh, fængselsstraf, som blev øh, afsonet med, med fodlænke, blev hun faktisk øh, erklæret uværdigt til at være øh, medlem af Folketinget. Øh, af Folketinget. Hun blev den ganske kort periode øh, i det, at hun jo stiftede Danmarksdemokraterne, så blev hun valgt ind til, øh, til, til Folketinget igen. Øh, og, og så accepterede man sådan set, at øh, vælgernes dom der, øh, at de havde stemt hende ind igen. Og så mente man ikke, at, at hun var uværdig, øh, når hun havde udsat stået sin straf, øh, og, og hun blev blevet valgt ind i Folketinget igen, at hun så var uværdig snud fra fra det almindelige omdømme. Men, men det spørgsmål er sådan set vanskeligt og, og, og helt konkret øh, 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 nærme sig en, en, en løsning af, hvad skal der til, hvor meget skal der til, for at man bliver klaret, øh, uværdig. Det bedste, man kan gøre i den forbindelse, det er, det er at se på, på, på praksis. Og, og, og der må man sige, at, at, at det, det handler øh, jo om, hvad, hvad Folketinget vurderer er øh, tilstrækkeligt øh, alvorligt, før man, øh, man vurderer øh, det her spørgsmål omkring, øh, omkring øh, værdighed. Og den øh, den, den, den er øh, åben for, øh, for betydelig øh, fortolkning. Men for eksempel grovere tilfælde af, af vold eller af, af øh, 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 forskellige former for øh, økonomisk kriminalitet, vil jo tydeligt kunne føre til fortabelse af, øh, af valgbarhed. Så man også for eksempel øh, i forhold til mons Glistrup, som øh, kortvarigt blev erklæret uværdigt til Folketinget, men som alligevel, da han blev valgt ind igen, uanset at han havde afsonet flere års fængsel øh, for, for skattesvig, faktisk fik lov til at, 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 at fortsætte sit, øh, sit arbejde. Det er grundlovens paragraf 30 omkring valgbarhed, der, der, der er ganske centralt. Så har vi grundlovsparagraf 31 som taler om eller forskriver hvordan, hvordan der skal gennemføres valg ved Folketinget. Og ehm 31 den siger at folketingsmedlemmer de vælges ved almindelige, direkte og hemmelige valg og fastlægger også noget nærmere omkring valgrettens udøvelse, at det sker til som man siger en ligelig repræsentation af de forskellige anskuelser blandt vælgerne og vores politiske system eller vores øh, øh, ja også den måde vi, vi vælger vores politikere på det, det adskiller sig fra det system vi for eksempel kender fra angelsakske øh, lande som øh, for eksempel England og USA øh, øh, hvor man har øh, det her spørgsmål omkring flertalsvalg i, i enkeltmandskredse øh, og hvor det er sådan en om man så må sige the winner takes it all situation som er baggrunden for os, at man i, i USA øh, jo øh, i, i praksis kun har øh, to øh, partier i kongressen, Republikanerne og Demokraterne. Simpelthen fordi, at i, i hver delstat, der afgør man, øh, øh, hvilket parti, der, der, der vinder i staten, og så er det det parti, der får lov til at, at, at repræsentere øh, staten i, i, i kongressen. Den løsning har man ikke valgt i den danske grundlov. Det er derfor, der står noget omkring forholdstal i grundlovens paragraf 31. Den ønsker, dermed ønsker man netop at sikre, at også små partier kan være bredt repræsenteret ude i landet. I det, at man blot skal over en, en spærregrænse, og så man har en, en, en mulighed for at kunne indhente øh, en, øh, og, og kunne, kunne opnå øh, stemmer øh, over, over hele øh, landet. Og på den måde, øh, så har vi, og, og af den grund, har vi øh, i Danmark øh, adskillige øh, mindre øh, partier. I grundlovens paragraf 32, der står der, at folketingsmedlemmer de vælges for fire år. Så man ved altså, at hver fjerde år, der skal folketinget udskiftes. Og øhm, så er der også en regel i grundlovens paragraf 32, der fastslår, at kongen altid har mulighed for at udskrive nyvalg. I praksis er det statsministeren, der gør det, og det, kan, det er altså sådan en, en prerogativ, sådan en særrettighed, som, som statsministeren har, at statsministeren altid kan vælge, vælge at udskrive øh, valg til folketinget. Der kunne også være situationer, hvor statsministeren bliver presset til at gøre det, fordi der er et, et flertal i Folketinget, som, som, som tror med et, med et mistillidsvotum. Men det er altså også en sær rettighed for statsministeren at udskrive valg, når, når det måtte ønskes. Og... Øhm det er sådan, at øh, når man så har gennemført øh, folketingsvalget, øh, så øh, er det øh, ikke sådan, som vi så ser det i, for eksempel USA, hvor man øh, på baggrund af øh, det, det, det præsidentvalg, øh, der var i, i, i 2020, øh, så øh, mange øh, retssager. Det er ikke sådan, at man, hvis man er uenig i et valgresultat, kan, øh, kan gå til, til domstolen og klage over det. For vi har en særlig regel i øh, grundlovens øh, paragraf 33, der siger, at folketinget de afgør selv gyldigheden af sine medlemmers valg, samt spørgsmål om, hvorvidt et medlem har mistet sin valgbarhed. Så det er spørgsmål igen omkring, hvorvidt at man er værdig til at sidde som medlem af Folketinget. Det der er der ikke nogen andre end Folketinget der afgør. Så der er vi altså tilbage ved det gamle udgangspunkt, at der er ingen over Folketinget i, i vurdering af det. Og det gør det altså Folketinget, der skal vurdere, om alt er gået rigtigt for sig, når der er når der gennemføres et folketingsvalg. Og det er jo sådan en, kan man sige, en demokratisk selvkontrol, en demokratisk legitimation, der der ligger hos Folketinget. Det var det, jeg helt overordnet havde at sige omkring borgere, vælgere og, og, og Folketinget. Og vi skal i næste afsnit vil se lidt mere på den, der, den kompetence, der ligger hos, hos regeringen. Og efterfølgende vender jeg tilbage til Folketinget igen, fordi vi skal se på lovens indhold og lovgivningsprocedurer.